Nu er det bare en bil, man kan høre, men det suser simpelthen sådan, det er helt vildt. Ja. Men det burde man jo ikke kunne høre så tæt på. Det lyder fuldstændig vildt. Klokken den er 10 minutter i 11. En fredag aften. Det er en helt vild lyd. Det suser og gør ved her. Der er faktisk mange flyver i luften, som man pudsigt nok ikke kan høre, hvad vi normalvis kan. Det er lidt spooky. Der er en flyvemaskine på himlen, men man hører den ikke. Underligt nok, så plejer vi at gøre. Det er en sindssyg lyd, den her. Og så kan de sige nok så mange gange, at det er flyvelyd, det er det ikke. Det suser helt vildt. Det er en mellemting mellem en susen og en rumlen. Det er godt nok en uhyggelig lyd. Nu kommer lyden, den bliver endnu kraftigere. Det er sgu lidt uhyggeligt, det her. Jeg håber snart, det får en ende, hvis jeg kan ikke holde ud, hvis det skal være en hel nat igen i nat.